Jeg ved. Ja. Ja, jeg synes ikke. Hey, hey. Hey. Jeg tror bare... Jeg tror ikke, vi skal være kærester med sådan, du er sådan overfor mig, du ved. Altså, hallo. Jeg forstår ikke noget af det med, jeg forstår. Du er totalt nederen, du ved, den der, ikke? Og du vil altid være den, men jeg går nu. Ja, det var dejligt det der. Det var nogle dejlige med noget sodavand her. Det er rigtig dejligt her. Og I ved, hvordan det er svært det er, når man skal drikke masser af vin og rødvin. Det går for meget altså ind i mit hjerte her. Jeg skal bare få lettet lige nu. Men fordi min mand sidder op til mig lige nu, så har jeg ikke tænkt mig at rykke mig en kilometer. Jeg ligger. Ja, det var så Lise nikkeren her. Så ja, det var ikke så hårdt, men okay, det var temmelig hårdt, men I ved den der. Alle har svært i gang med, når de er ved at blive voksne, så det er ikke første gang, man giver det, så jeg skal bare slappe af. Og så kokain! Nej, ikke kokain eller has, eller noget af det der lort. Vi skal bare have afslag. Og alt som normalt familie, som alle normalt har. Er I ikke forstået? Ja, mand. Velkommen til Villapolarholder. Et stort sætter bag damer. Hey, smakke. Det er Bruno. Det er meget Bruno. Du fik røre Bruno. Slå dig. En kompliment. Eller noget af den stil, baby. Ses med dig dag. Jeg kan ikke høre noget. Jeg har nogle problemer. Nej, det er ikke. Og du danser med mig, du ved. Hvis du kan danse. Jeg kan selvfølgelig have det. Det er godt at høre, Bruno. Og ja, var det dejligt med noget? Hvad? Og sker noget til mig, Pep? Kom her, lille dreng. Nu skal vi have noget. Sex. Kom her til mig. Gør det ikke noget. Jeg tænker. Det er brune fod. Så er det. Velkommen til nyhederne. Jeg gider ikke det der bamse noget, mand. Det er så kedeligt. Bamsene sager. Det er sådan noget. Det var den der bæb. De lige har stået i sengen. Ja, så der. Det er svært. Jeg kan bare nu. Der blev bare. Jeg er allerede gift. Forstår det? Ligesom altså, hallo. Nu gider jeg ikke se det der brug. Hey, hvad så drenge? Mit navn er Henrik. Så, baby. Du forstår godt, hvad jeg mener, ikke? Så det håber jeg, du kan, fordi... Jeg forstår dens indre hjerte. Det er som venstre også for mig, det her. Sov du til min mor? Jeg kan den for godt. Ej, okay. Hvad så der, homie? Godt at se dig. Du ved, hvordan det er at sige hej. Ja, din kæreste Henrik. Nej, jeg er Henrik. Ja, eller faktisk. Hvad hedder det? Det Bruno? Jeg tror, det hedder Bruno. Eller hedder det Brunones herre? Eller hedder det bare Henrik? Det kan man også. Man kan aldrig vide. Jeg hedder Henrik. Okay, så du hedder Henrik.
Jeg mener, at du hedder Henrik. Eller Bruno, eller... Det er du vist, der hedder. Okay, det er min lille søster, Henrik Fine. Så hvis vi står og en og hæng, så... Så der er pip og klap i. Så... mand. Jeg går nu. Jeg har ikke tid til det. Yeah! Det står der heller ikke, hva'? Hey, hvad på mig? Ja. Så er der bare os 2 tilbage. Hvad skal vi så lave nu? Kysse. Helt klart, kysse. Ja, kysse alle ting. Okay. Men jeg er bare ikke gay, forstår du. Det er du. Det er derfor, du er gay-mand her. Og den eneste gay. Hvad er det? Ja, typisk mænd. De elsker sandwicher. Jeg er nødt til at gå med. Hallo, jeg troede, det var gået. Eller noget, der... Ja, eller hvad der giver med din stemme, eller hvad, baby? Jeg har ikke noget med min stemme. Det er bare fordi, jeg kan smage sin dumme kokesnød, og jeg kan reagere. Okay, det forstår jeg godt, men... Ja, okay, mand, det gider ikke det her. Jeg forstår det heller ikke, hvorfor du ikke aldrig gider noget med mig. Men det gider jeg også, bare fordi du altid bruger til at kokain eller noget til stil. Okay, baby. Ja, det kan jeg smage. Okay, jeg kan ikke.